Velkommen til min uge. Jeg har lagt en lort i kassen, eller? Din nye hej, hvordan er du med på en date? Først kan have din bogstav. Jeg har mødt dig en gang, mand. Min uge, den startede ved Sepper. Kan jeg gætte? Jeg er lige taget hjem til Sepper. Hvad fanden har du gang i? Jeg skal vise dig, at jeg har lært at lave hovedspring. Hvad laver du? Hvad laver du? Er det flot? Nej, var det ikke maveflasker? Ej, f*** op, Torik. Kan vi lige gøre det igen? Hvad vil du, Sepper? Jamen, jeg har øret mig. Du har bare skiftet badebukser. Verdens bedste hårspray. Johan, kom ud! Nej, kom helt ud. Du er det eneste dyr, der ikke gider ud i naturen. Har du lagt iPad'en fra dig? Der kommer stalkeren lige om lidt. Johan, du skal ud og lege. Stalker! Sepp, du skal overbevise mig om, at der enten er eller ikke er noget i din kasse. Hvis jeg tager fejl, så skylder jeg aftensmad. Okay. Så er der noget i din kasse? Ja. Det er der. Ja. Er det stort? Ja. Hvordan ser det ud? Ja, brun. Ja, kassen er brun. Hvad er der inde i? Har du lagt en lort i kassen, eller hvad? Nej, det var fandme hurtigt, du gættede det. Ja, tak! Fucking lort. Au! Dagen efter, så lavede jeg drive-in-prank sammen med en ven. Okay. Ej, jeg kan ikke. Det er sådan fucking pinligt. Jeg er klar. Hvad? Jeg er klar. Er du klam? Jeg er så klar. Okay. Det her, det er præcis det, vi kommer til at gøre en masse drive-ins nu. Lad os se, hvordan de tager det. Hej, du snakker med mig. Hvad kan jeg gøre for dig? Hej, en stor pomfrit. Undskyld, hvad? En stor pomfrit. En stor pomfrit. Hej, kamelræs. Nej, desværre ikke. Det har I ikke? Desværre ikke, nej. Hvad er det, I ikke har? Undskyld, hvad? Hvad er det, I ikke har? Kunne du sige det hele forfra, undskyld? Jeg forstår det bare ikke lige. Det står på min nykort. Det var en stor pomfrit. Ja. Og hej, kamelræs. Undskyld, jeg forstår ikke, hvad du siger. Hej, kamelræs. Kamelræs? Nej, hej, creme fraise. No. Nej, desværre ikke. Nå, okay. Så skal jeg bare gulerødder. Okay, ja. Nej, jeg skal lige høre om noget. Hvad hedder det? Vi er nye her. Jeg vil høre, om du er med på en date. Hvad? Jeg vil høre, om du er med på en date. Vi er nye her. Jeg er med på en date. Nej. Om du ved, hvor der er en Q8? Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor skal jeg holde kæft? Kan jeg bede om en mellemfaxikondi? Ja. Det var egentlig det hele. Jo, vent. Kan jeg bestille en ting mere? Kan jeg få en pose omskåret æsler? Om du har hvad? En pose omskåret æsler? Jeg har det stærk. Hvordan kunne du høre det? Hej så. Rigtig god op. Må jeg spørge om noget? Ja. Det er fordi, vi er på vej til Kolding. Vi er nye her. Har du bare hørt, om du er med på date? Om hvad? Om du er med på date? Nej, det spørger jeg ikke lige. Altså, hvor der er en Q8? Når en Q8? Ja. Fordi vi har kun sådan en Q8-tankkort. Jeg ved faktisk ikke, vi må prøve at svare dem. God dag! Hej, jeg vil gerne have en Big Mac. Kan jeg få den helt most? Du kan hvad? Kan jeg få den helt most? Helt most? Kan jeg få den med ekstra ost? Ja, det kan du i hvert fald. Og så dig kan jeg godt lide. Hvad det siger? Og dig kan jeg godt lide. Kan du godt lide mig? Så skulle jeg teste mig selv. Jeg kan ikke teste mig selv. Det er jo sygt. Ej, det var tæt på, at jeg kunne mærke den der. Tæller det? 2 centimeter op. Det er jo i hjernen, mand. Åh, det kilder allerede der. Og så skulle jeg prøve cupping. Jeg skal lige vise jer noget hurtigt, som er fucked. Nej, han er meget tørre. Jeg skal have dig din bukser. Jeg har mødt dig en gang, mand. Vil du så ikke tage med mig? Det her, det er sprog. Hvordan ser jeg ud lige nu? Meget presset. Er du god til at filme, Sepper? Ja. Ej, Santa. Klarer du den? Ja. Så for satan. Okay, der kommer lidt prik her nu. Det er cupping. Og det gør sådan, at du får mere blod ud til din muskulatur. Sådan her, så ligner det, du en ko. Hvor sindssygt, du har en sixpack på låret. Og det var min uge. Like og subscribe for mere. Farvel! Det her, det er Nicky, og han har en historie. Okay, hvad siger du? Der var en gang, jeg blev stoppet af en hel skole. De ville have et billede med mig, og de troede, jeg var Alexander Husum.